Yeah, yeah, yeah! Spørgsmål, brevkassen er klar. Hvor mange tænder har dyr? Det er lidt bizarre. Har jeg mistet dem daily som en tandbankomat? Hvis krokodilen har flere end en hel skoleklasse har. Tandbørsten i hånden hver morgen og nat. Børst 2 minutter, så er du ret så smart. Gule tænder, nej tak. Vi siger fra tandpin under æg. Det vil ikke have døds med diamanter. Bling, bling i et smil. Men husk, bakterier elsker det, hvis du er for chill. Stimorol, tykkegummi, kan det redde min dag? Ikke som en børste, men det kan da lidt, jeg sagde. Bedste tandpasta, fluor er king. Og en bolle kan du få, når dine tænder springer ring.